Annie synes, jeg har forbedret mig, så jeg tror måske, vi finder sammen igen. Så lidt kan man da sige, der er hjulpet. Hej. Undskyld. Du har ikke noget ild, jeg må låne, vel? Ja. Lad os gå, min skærm. Tak. Nå, du kan godt finde ud af at suge på den der, hva'? Ja, det er ligesom om cigaretten var en pik. Kæft, er du klar. Sjovt, Fende. Hvad laver du, Tommene? Hva? Du skal da give noget ild. Jeg står der og spiller kostbar, mand. Skal du ikke en skid på? Jeg skal også hjem nu. Nå, bliver du her, og så går du hen til hende, ikke? Du har en, sgu da, mand. Jeg skal også tidligt op på det der arbejde der, så jeg tror bare, jeg kører nu. Hej, hej. Han havde en sgu da, mand. Hun var klar til at lege en hele natten, mand, ikke? Var det dumt, det jeg sagde med pikken? Men når hun kommer tilbage igen, ikke? Så holder du din kæft, Finland.